Hej, i dag skal vi spille Partners. I Partners, der spiller man en form for Ludo, men modsat almindelig Ludo, hvor man spiller alle mod alle, så her i Partners, der spiller man sammen i hold 2 mod 2. Gul er sammen med blå, grøn er sammen med rød, og de kæmper mod hinanden. Ligesom i Ludo har man fire brikker, der står inde i ens hjembase, og de skal ud, og de skal bevæge sig rundt, og de skal ind i ens hus og stå herinde på en af de fire pladser her. Det hold, der vinder spillet, det er dem, der først har fået alle fire til at stå her, og alle fire til at stå her. Altså alle otte brikker skal være gået i mål. Modsat Ludo, så bruger man ikke en terning i Partners, der bruger man i stedet for nogle kort. Så når spillet starter, så har man blandet de her kort, det har jeg gjort, og så deler vi kortene ud. Vi kunne sige, det var rød, der startede, og rød begynder at dele kortene ud. Og så giver man simpelthen fire kort til hver spiller til at starte med. Værsgo, værsgo. Sådan der, nu har vi fire, og så fire til rød selv. Og fordi rød er den, der deler ud, så er det gul, der starter. Man lægger dem her til side, dem skal vi bruge om lidt. Det allerførste, der sker, det er, at man selvfølgelig lige kigger på sin kort, gul kigger på dem, og så vælger man et af kortene, som man gerne vil give til sin medspiller. Det kunne være, at gul gerne vil give den her toer til sin medspiller. Nu tager vi bare en af dem her og siger, at så ligger blå den her ned, og de bytter sådan der tilsvarende. Så bytter de andre her også, sådan der, så er der byttet, og så starter gul. Nu kigger gul så på sin kort, og hvad kan gul så gøre? Se, rigtig mange af kortene i Partners er med tal på, og den skal lige vende sådan der, sådan der. I kan se, der står 12 og 10 og 6, men der er også sådan et hjerte her. For overhovedet at komme ud med sine brikker, så skal man spille sådan et startkort, ikke med et hjerte på. Og det kan gul så gøre, og gul spiller så den her hjerte, og så rykker en af brikkerne ud her ud på startfeltet, og kan nu begynde at rykke. Gul har spillet et kort, man trækker ikke nogen kort op. Nu bliver det så grøns tur, og nu kigger grøn så på sin kort her. Og I kan se, der er også en masse tal her på grøn. Men problemet er, at grøn har ikke noget hjertekort. Hvis man ikke har et hjertekort, og man ikke har, og det man skal, det er at have nogen ud her, ja, så er man bare nødt til at sige, desværre, jeg kan ikke gøre noget i den her runde, og så lader turen gå videre. Og så fortsætter turen rundt og rundt og rundt og rundt, indtil alle har spillet alle deres kort, bortset fra dem, der er blevet nødt til at sige pas. Når alle kortene er spillet, og det vi kunne prøve at lade gul lige bare spille igennem nu, er det kun gule spiller, så rykker man 12 frem, det vil sige, at man kommer herhen, og så kunne det være, at man rykker 6 frem, og så kommer man jo hen til, nu skal det sige gang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og til sidst 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, så står gul helt herhen, efter at have spillet alle deres, og de andre har jo nok også rykket med deres. Når alle så har spillet de kort, de kan, så tager man alle kortene og samler dem sammen. Sådan der, alle de spillede kort lægger man sammen, lægger dem over til siden, og så bliver der delt fire nye kort ud til alle. Det er så gul, der deler ud, og så får grøn lov til at starte. Og det er jo så her, når man så bytter. Nu kunne det jo være, at rød havde fået nogle forskellige ud her, og fik sådan en lille hjertekort op på hånden, startkort. Så er det med at give det til grøn, for grøn står der og kan ikke komme ud, og så får man byttet og hjælper hinanden på den måde. Udover hjertekort og kort med tal på, så er der også nogle specielle tal, eller nogle specialkort. Og her kan I se, at jeg har taget nogle forskellige af dem. Det her, det var også bare et tal. Men der kan I se, der er for eksempel sådan en som den her. Den siger, det her kort, det er enten en 8'er eller et starterkort. Så man kan vælge, hvad man mest har brug for. Hvis det nu var grønt, så ville grønt selvfølgelig bruge den til at starte med. Så er der sådan et kort, der hedder, ryk en af dine egne brikker 4 tilbage. Og generelt er det jo en irriterende ting at gøre. I kan se, hvis nu det var rød, der havde den, så 1, 2, 3, 4. Det er jo ikke den vej, jeg gerne vil. Men i nogle tilfælde kan det faktisk være rigtig godt, fordi hvis man står ret tæt på startfeltet, så kan minus 4 jo faktisk betyde, at man rykker 1, 2, 3, 4 tilbage her, og står nu klar til at gå ind i huset, hvor det gælder om at ende inde. Så er der også den her slags kort, som handler om at bytte sin brik med en anden. Hvis man nu siger, at det kunne jo være for eksempel, at rød stod der, og gul stod her, sådan der, så kunne gul spille sådan en byttebrikker, og der må man gerne bytte med ens modstander også. Så siger gul, jeg bytter simpelthen bare de her to brikker ud med hinanden. Det betyder selvfølgelig, at rød er kommet lidt længere frem, men prøv at se, nu er gul jo lige klar til at komme ind i sit hus der, og ikke behøvet at gå hele vejen rundt, så det kan være et ret godt kort, sådan et byttekort, kort. Eller bytte brikkort. Den sidste form for kort, der er med i spillet, det er den her 7'er med sådan stjerne 1. Det betyder, at man kan dele sine ryg op lige præcis, som man vil med de her 7, og man kan lade det være med forskellige brikker. Det vil sige, at man kunne sige, hvis nu man var rød, så kunne man sige 1, 2, 3, 4, så er jeg derinde. Det var 4. Jeg ved ikke, om man faktisk går ind her, men lad os nu bare sige, det er sådan, man gør. Så har man 3 tilbage, så rykker den her 1, 2, 3. Sådan der. Så man kan fordele det mellem sine brikker, som man har lyst til.
Nu kommer vi til den del, der også findes i Luther, og det er det, der hedder at slå hinanden hjem. Man kan slå en anden brik hjem, hvis man kan lande direkte oven på brikken, og den står der helt alene. Så det vil sige, at hvis gul landede der, så røg rød simpelthen tilbage herhen til startpladsen. Det ville være lidt ærgerligt. Hvis nu, at der stod to røde, og man prøvede at ramme der, eller ramme der, det kunne være, det ikke var med vilje, og man ramte der, og så er det gul selv, der ryger hjem. Man er altså beskyttet, hvis der står to på samme felt. Tilsvarende så er man også beskyttet, hvis man er inde i det der hus, der kan man ikke komme ind og ramme folk. Så der er man også sådan fredet. Og det med to brikker, der står sammen, hvis der står to her, det gælder faktisk også det her byttekort. Man kan ikke bytte rundt på dem, hvis de står to sammen, da de er også fredet. Og man kan selvfølgelig heller ikke bytte nogen, der står herinde, hvis de er, for de er også fredet, når de står derinde. Hvis man står herinde i huset, så bliver det en lille smule tricky, fordi man må ikke springe forbi hinanden. Så det vil sige, at hvis der står en her, så kan man ikke komme ind. Så derfor så skal man sørge for ligesom at få rykket sine brikker ind, så de kommer til at stå sådan her inde i huset, og få dem ligesom skubbet på plads i rigtig rækkefølge. Det kan godt være lidt tricky at lige få det til at kunne lade sig gøre. Når man har spillet med alle kortene, og den her bunke den er tom, eller der vil faktisk være fire kort tilbage, men når der er fire kort tilbage, og alle de andre de er blevet brugt, så tager man og samler alle kortene tilbage i stakken en gang til, og blander dem godt, og så fortsætter man simpelthen bare med at trække fire kort til hver, og sådan bliver spillet ved, indtil en af holdene, det kunne være, det var her, sådan der, har alle, der var lige her, alle fire, og fire her er inde i huset, så har det her hold vundet et spil partners. I starten af sådan et spil partners, der spiller man lidt for sig selv, men efterhånden som spillet skrider frem, og man begynder at kunne se, hvad ens makker har brug for, så begynder hele det der teamwork virkelig at spille en stor rolle. Og det er faktisk også sådan, at hvis rød for eksempel har fået alle sine ind, og de her grønne, de stadigvæk står rundt omkring derude, så kan rød jo ikke bruge sin kort længere. Så må rød, eller den, der har fået alle sammen ind i huset, begynde at rykke med ens partners brikker ud på spillebrættet også, så der ligesom hver eneste gang, det er grøn eller røds tur, så bliver der rykket med de grønne brikker. Så spillet bliver sådan ret taktisk efterhånden, og man skal hjælpe hinanden, og man skal gøre forskellige ting for ligesom at sørge for, at man vinder i fællesskab her. Så det er en anden måde at spille på, end man er vant til fra for eksempel Luno. Men det er sådan, man spiller partners. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I fik noget ud af det. Kan I have det godt, til vi ses en anden gang. Hej hej.